Og bliv ved med at klappe for den næste slammer, som er Caroline! Jeg er målrettet af natur. Når jeg er på bar, er det ikke for sjov. Jeg skal ikke sidde og sippe i den samme Sex on the Beach i mere end 6 minutter, for jeg har et mål. Regel nummer 1. En pæn pige spiller kostbar. Regel nummer 2. En pæn pige er velopdragen. Regel nummer 3. En pæn pige klæder sig passende. Jeg er målrettet af natur. Jeg står ved baren, sort kort kjole, en vodka juice i min ene hånd, og når han går forbi, så ved jeg, at det er ham, jeg skal have. Jeg er målrettet af natur, så jeg rager på hans røv. Han kigger forundret på mig, jeg smiler kægt, og det er mig, der siger, jeg betaler den drink der, og lad det være en dobbelt. Jeg kender ikke hans navn, det gør alligevel ingen forskel. Regel nummer 4. En pæn pige er anstændig. Regel nummer 5. En pæn pige drikker ikke. Regel nummer 6. En pæn pige venter på, at han tager initiativ. Jeg er målrettet af natur. Vi skal jo starte et sted. Dansegulv. Neonlys. Giver mig grønt lys til at kysse ham, bide ham, stikke min tunge helt ned i halsen på ham. Jeg er vel målrettet af natur. Regel nummer 7. En pæn pige er behersket. Regel nummer 8. En pæn pige er forsigtig. Regel nummer 9. En pæn pige venter på den rigtige. Jeg er målrettet af natur. Jeg ved alt om, hvordan jeg skal bruge ham, hvordan jeg skal benytte ham, hvordan jeg skal udnytte ham. Jeg er målrettet af natur. Jeg skal have en mand, der skal føje sig, der skal bøje sig. Jeg skal have en mand, der ikke ved, hvad der skal ske. Jeg er målrettet af natur. Han ved ikke, at jeg skal bore mine negle ned i hans ryg. Jeg skal presse ham ned på knæ. Han skal på knæ for mig. Det er min lidenskab, han skal på knæ for mig. Det er mit instinkt, han skal på knæ for mig. Det er min natur, han skal på knæ for mig. Og det er mit begær, det handler om. Min lyst, det handler om. Han skal på knæ for mig. Regel nummer 10. En pæn pige fortæller ikke, hvad hun lavede i nat.